Jeg hedder Ken Junker, og jeg har taget en diplom i projektledelse fra UC Syd. Den har hjulpet mig med at komme videre fra min forhenværende arbejde, hvor jeg var koordinator på Vestas, til at lande mit første lederjob som driftleder ved Freebie i Nyborg. Jeg er sikker på, at jeg har landet den her lederstilling blandt andet på baggrund af de ledelsesværktøjer, som jeg har fået gennem min uddannelse. Det, som uddannelsen har bygget ovenpå i forhold til det, man kunne i forvejen, var, at den har udstyret en med nogle værktøjer i forhold til at takle de psykologiske udfordringer, der er i et arbejdsliv, hvor du skal stå i spidsen for nogle mennesker. En masse forskellige værktøjer, der sigter mod, at du er i stand til at løse de opgaver, du vil møde dagligt i interaktionen mellem det at være leder og være medarbejder, og også få kigget på, om hvordan man bliver dygtigere til at lede andre mennesker. Altså, hvordan du får succes med så at gå ind og arbejde med det, jeg har lært, og så forbedre mig over tid. Og det er noget af det, man har med ud af en uddannelse fra UC Syd.